Når de begynder at tale om i tv-udsendelser og stille spørgsmålet, er det i orden, at der er tortur? Tænk at stille det spørgsmål, altså så er der kommet et virkeligt ryk i en forkert retning, hvor at man lægger det ind i folks hjerner, om man nu skal tænke på tortur som et middel til hvad? Som vi skal hvad med, eller hvad mener de med det? Det er jo altid bevist, at tortur ikke fører til noget andet end traumatiske mennesker, der er blevet smadret og ødelagt. Og ikke nok med det, men folk, der er blevet myrdet og slået ihjel. Fra voksne mennesker til små børn. Musik er jo sådan menneskets værdi. Altså at alle mennesker har en værdi, og vi kan alle sammen mødes. Alle kan lytte til musik. Alle kan høre forskellige ting, men vi er alle det værd, at vi kan lytte til det. Og det er jo sådan, altså når der er nogle mennesker, der kan gøre torturofre til noget, der ikke er menneskeligt i deres proces med at torturere, det er jo sådan alt det, man kan være imod som musiker og sådan, altså som menneske. Jeg skal jo være med på den der Dignity Day, og det er jo bare sådan stor og smuk ting, synes jeg, ja. At man er blevet involveret i det. Det Kongens Have, det er for alle mennesker. Det er sådan, det er alle mennesker, der kan få lov til at have en forhåbentlig en dejlig sommerdag og høre en masse forskellig musik og forhåbentlig også opleve en masse forskellige mennesker samlet på et sted. Også det der med at have en god dag, det er også en tegn på, at livet er sådan, altså at det er værd. Altså at det ikke sådan, vi lader os ikke kue af død og ødelæggelse. Altså man bliver ved med at holde ud og synge højere og have det dejligt sammen. Lad os bruge vores kræfter, det er vi bedste, synge og spille og lave musik sammen med publikum og skabe en stemning og oplevelse sammen med folk, som de kan tage med sig og måske føle sig styrket til at gøre noget. Ja. Måske henvende sig til Dignity på dagen, ikke? Og sige, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi hjælpe til med? Fordi jeg tror, jo flere vi er, jo hurtigere vil vi kunne standse det mareridt, der er.